Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video med Jerome Davis. Også kendt som forbryderen med de mange børn. Han er nemlig oppe at have 57 børn nu. Jeg har lavet 4 andre videoer med ham her, og der har han altså arbejdet på at få en masse børn med alle de forskellige kvinder, der bor her i byen. Og i sidste episode, der blev han altså vampyr. Og han fik lige en lille smag på det der med at gøre folk til vampyrer. Han har i hvert fald gjort sin kæreste Maren her. Hende har han gjort til vampyr. Og hun er ikke blevet vampyr endnu, fordi det er lige sket. Men vi skal selvfølgelig arbejde videre med ham, Jerome Davis her. Jeg tænkte, det vi skal lave i dag, det er, vi skal prøve at ikke mindst få nogle nye børn. Vi skal have nogle flere børn, og så skal vi prøve at gøre alle dem, han får børn med, til vampyrer. Og så lad os se, hvor mange vampyrer vi får lavet, og hvordan det kommer til at se ud, når hele den her by er fyldt med vampyrer. Det bliver spændende. Han har allerede gjort en af naboerne vampyr, men jeg tænker, at han lige kan tage over og besøge dem, og så lige prøve at se, om han lige kan gøre en af de andre til vampyr. Det kan godt være, at de ikke kan lide ham nu, men vi tager lige over banker på. Hallo. Okay, vi har fundet vores første offer og skal til at gøre hende til vampyr. Hun stod simpelthen udenfor og var klar til at møde os, inden vi gik ind i huset. Og hun var da frisk på det. Hun havde i hvert fald ikke noget at sige imod det. Sådan der, så får du lige lidt vampyrblod, og så er du den næste. Oh, der kommer en mere. Sådan. Hun bliver forvandlet i løbet af et par dage. Super godt. Hvad med ham her? Lad os lige hilse på ham. Har vi ikke hilse på ham endnu? Ham kan vi også godt gøre til vampyr. Ej, og den næste kommer allerede ud. Jeg forstår ikke, hvorfor han bliver ved med at være tørstig. Det tæller nok ikke, når man forvandler dem. Sådan der. Han vil også blive forvandlet i løbet af et par dage. Super godt. Jamen, det var jo 2. Men vi vil altså stadig gerne ind og besøge dem. Kan vi ikke lige gå ind og banke på? Vi kan også bare lave en vampyrisk entré. Sådan. I behøver ikke se, at vi gerne må gå ind. Vi går bare ind. Det kan vi godt. Sådan. Og der er simpelthen pyntet op til kærlighedens dag. Det er så dejligt. Okay, hende der, hun har det ikke så godt. Hun bliver nok meget snart vampyr. Ah, det var hende, vi forvandlede i sidste episode. Ah, super. Hvad med dig, der sidder herinde? Amelia? Er det hun hedder? Hende kan vi også godt forvandle. Jeg bør nok også lige nævne, at da vi sluttede sidste episode, så lige efter, så blev han faktisk mestervampyr. Eller han blev ikke mestervampyr, men så lærte han alt, hvad der var at lære om vampyr. Det vil sige, at han kan kurere det nu, hvis han har lyst. Så hvis han en dag ikke har lyst til at være vampyr mere, så kan han bare lade være. Sådan der. Så er hun simpelthen også klar. Jamen, så har vi allerede gjort kål på 4 af de simmer, der var i den her husholdning. Super godt. Jeg glæder mig til, at de alle sammen bliver forvandlet, fordi så kan vi jo ligesom se, hvordan det er at have en hel masse vampyrerne gående rundt. Okay, jeg er blevet forvandlet til vampyr. Jeg holder lige en fest. Er der flere hjemme her? Kan vi ikke lige gå ovenpå? Der ligger en her og sover. Det er ham, vi har forvandlet. Så er der hende her. Crystal. Jeg kan ikke huske, om vi har gjort Crystal til vampyr. Det tror jeg faktisk ikke, vi har. Og så er der ham, der ligger her. Ej, hvorfor sover de alle sammen? Hallo? Væk op. Okay, nu er hun vågen. Crystal, der er noget, du skal nu. Du skal forvandles til en vampyr. Lyder det ikke fedt, så kan du leve for evigt. Ej, jeg ved faktisk ikke, hvordan er det. Man lever for evigt, når man er vampyr. Ej, hvor fedt. Sådan der. Det var den næste. Du behøver ikke forvandle dig hver gang, Jerome. Du bliver aldrig færdig med den der vampyrform. Hallo, skal du ikke lige komme op og join klubben? Join vampyrklubben. Mr. Dracula-klubben. Vi hilser lige på ham først. Det er nok vigtigt. Sådan der. Det var jo så dem. Så tror jeg faktisk ikke, der bor flere i den her husholdning. Vent, der er også en kælder. Du troede lige, du kunne gå fri. Og så ligger du bare og sover nede i kælderen. Sådan der. Så tager vi også lige hende. Og så tror jeg altså, vi har været igennem dem alle sammen. Jeg var slet ikke lige klar over, at der var en kælder her. Men det er trods alt heller ikke mig, der har bygget huset. Det er nemlig Trendnik, fordi hun har nemlig lavet en Asylum Challenge. Og så har hun bygget det her hus til den serie. Og det er et mega fedt hus, fordi der er mega meget rod. Og jeg elsker rod i Sims. Sådan der. Så fik vi også gjort kål på hende. Nu skal vi hjem. Det er også... Åh nej, der er solskin udenfor. Åh nej, Jerome. Hvad vil du så gøre? Du skulle have været hjemme, inden solen stod op. Vi har 4 kraftpoint. Okay, der er noget, vi helt sikkert skal, og det er, at vi skal have denne her vampyrcharme. Fordi vi skal jo stadig have folk til at blive tiltrukket af Jerome, så han kan få børn med dem. Lad os tage den. Nå, lad os se, om vi kan få ham til at tage hjem, uden han dør af det. Hvordan har du det, Jerome? Åh nej. Vampyrenergien falder meget hurtigt. Okay, Jerome, så er det indenfor. Skynd dig indenfor. Du er simpelthen ved at brænde ihjel, Jerome. Skynd dig nu. Det var tæt på. Prøv lige at se. Der står ild ud af ham. Eller gnister. Nå, så kan han lige lave noget mørk meditation. Sådan der, Jerome. Få lige styr på det der. Altså, det var ikke meget vampyrenergi, vi fik tilbage. Men, altså, han skal jo også bare sove. Du skal ikke sove der. Du skal sove i din kiste, som ligger nede i kælderen. Her skal du sove.
Du kan gå i hi. Vampyr vågner kun fra deres hi, hvis de skal. Ej, det har jeg altså lidt lyst til at prøve. Men nu var han bare sov i den der seng. Det er en noob-seng. Okay, what? Så kan han bare blive ved med at ligge der. Okay, nu er han fuld vampyr-energi. Men jeg tænker godt, vi lige kan fortsætte det her, fordi han kan jo ikke rigtig gå ud, før det bliver nat alligevel. Okay, nu står vi lige op fra hi'et igen. Det er ved at blive aften. Ja, sådan. Ja, giv den gas, Jerome. Giv den gas som vampyr. Nu tænker jeg, at jeg vil godt kunne finde på at invitere en dame på besøg. Altså, alle hans damer er blevet ældre. Det var da vildt irriterende, altså. Undtagen Maren. Maren, hun har det dejligt. Men Maren har han lige fået barn med. Vi inviterer hende her. Nej, vent, det er hans datter. Lad være med det. Ikke hende. Det er også hans datter. Alle sammen er hans døtre. Undtagen hende her, Yuki. Det er ikke hans datter. Hende inviterer vi, og så sender vi Inger hjem igen. Og hende her, hun ringer, og hun siger, hun kan arrangere en date med en af hendes nedrige venner. Ja, det vil vi gerne. Så lige meget med hende, der kommer på besøg. Hende tager vi senere. Men var det overhovedet blevet mørkt? No, det er ikke blevet mørkt. Hallo, Jerome, indenfor. Indenfor. Er det der hende? Er det hende, du har sat mig sammen med? Seriøst? Okay, pige, kom lige indenfor, mand. Hallo, vi kan kun være indenfor. Hvorfor er vi blevet inviteret på date i en butik? Nå. Vi skal lige være lidt romantiske ved hende. Vi skal lige lukke hende. Sådan der. Nu har vi simpelthen et lidt kærligt forhold. Det er jo godt. Hvorfor kommer alle de andre kærester forbi? Det var da vildt irriterende. Pia! Okay, kan vi ikke stoppe den her date? Vi kan jo ikke gå på date med hende, hvis alle de andre står der og suger over, vi er på date med hende, vel? Vi stopper daten før tid, og så tager vi hjem. Jeg har besluttet mig for, at vi lige gør hende her til vampyr, inden vi tager hjem. Hun lignede et godt offer. Okay, så vi gjorde hende lidt til vampyr, og så fik vi niveau 4 i børneopdragelse. Okay, Jerome, nu er det tid til at tage hjem. Okay, jeg har inviteret hende her Alex med hjem, fordi hun blev lidt ked af det. Men det første, hun gør, er at lægge sig under dynen og græde. Men så lad os lige prøve at få et barn med hende. Det hjælper da altid lidt, gør det, ikke? Hvorfor vil hun ikke det? Hallo? Jeg troede, vi var kærester og sådan noget der. Så må vi jo lige lukke hende. Okay, det virker til, at jeg har fået mundret hende op, og det andet forsøg gik meget bedre. Så lad os lige prøve at få barn med hende. Og vent, så kan vi da ikke gøre hende til vampyr bagefter, kan vi det? Så må vi gøre nogle andre til vampyr. Det ved jeg ikke. Jeg kan stadig godt forvandle hende til vampyr, men måske er det, fordi hun ikke er gravid endnu. Og måske bliver graviditeten så annulleret, hvis der var en. Eller også er hun slet ikke blevet gravid overhovedet. Okay, hun bliver forvandlet i løbet af et par dage. Vi kan stadig godt prøve at få et barn, så lad os bare gøre det. Jeg tror, der er gået noget galt, fordi de har været derinde i timevis, og jeg kan ikke se dem. Og der kommer bare hjerter ud derfra. Jeg forstår ikke helt, hvad der sker. Hvorfor kommer I ikke ud? Han vil kun sige farvel til hende. Hallo, min simmer er blevet væk. Ja, jeg tror ikke, de har tænkt sig at komme ud. Nu er det blevet sommer i mellemtiden. Fedt nok. Men Jerome, så mange timer kan det heller ikke tage. Nu er det ud. Men hallo, Jerome. Han er vildt tørstig, og han vil ikke komme ud af badet. Jerome, nu er det nok. Jeg skulle bare sige, at han skulle tage et brusebad, så skrider hun ud. Ja, da godt forstår, du synes, det var udmattende, men altså, kan du ikke drikke af hende, fordi at nu synes jeg, at ligesom, du er blevet lidt tørstig. Vi tager bare en lille slurk. Så Jerome, nu er du altså lidt tørstig. Nu skal du bare have en lille tår af hende, som du lige har gjort til vampyr, og som du lige har fået barn med, eller skal have barn med. Sådan der. Det hjælper lidt på tørsten, det her. Nu er han blevet overvampyr. Han bliver mægtigere for hver nat, så for at få lært nogle nye vampyrkræfter. Så har han 4 point. Okay, vi vælger næste niveau af den her vampyrcharme, så nu hedder den vampyrisk tiltrækning. Vi skal også vælge en svaghed. Han kan få den her svaghed, som hedder de udøde søvn, hvor han kun kan sove i kister. Det synes jeg næsten, vi skal vælge, for jeg vil slet ikke have, at han skal sove i den anden. Så er han jo ikke rigtig vampyr, vel? Sådan der. Okay, jeg har inviteret hende her, som vi mødte på den der date på besøg, og nu har vi mulighed for at få vores første kys. Det fungerer meget bedre, når vi er hjemme. Og så kan vi prøve at få et barn. Det tror jeg godt, vi kan. Det vil hun sikkert gerne. Hun ligner en, der mangler et barn, der ligner Jerome Davis. Nej, vand! Maren bliver forvandlet nu! Wow! Så er Maren simpelthen blevet en rigtig vampyr, og hun var på vores grund. Fedt, mand! Tillykke med din nye status, Maren. Hvorfor har du mærkeligt tøj på? Seriøst, hvem har sådan en vampyrform? Okay, det var så ikke hendes vampyrform. Hun ser altid sådan ud. Okay, never mind.
Lidt af et stilskifte, men okay. Nå, Jerome, han har gang i noget andet. Jeg håber ikke, at Maren opdager noget. Maren, du skal nok til at tage hjem, fordi altså, du ved, sådan som det er med vampyrer og sådan noget, de kan ikke lide solen. Håber du når hjem. Held og lykke med det i hvert fald. Okay, så er det simpelthen overstået, og nu skal vi lige sige farvel til hende ved lige at forvandle hende til vampyr. Sådan der. Jeg tror, jeg vil fortsætte med at gøre det her en del gange, og så vender jeg tilbage med et par dage, når vi har fået nogle flere vampyrer i byen. Ej, endnu en vampyr. Sådan, nice vampyrform. Okay, Jerome han har altså været i gang i et par dage nu, og han er meget tæt på at være mestervampyr. Han kan ikke gøre noget lige nu. Vi kan godt vælge nogle af dem her, men jeg tror ikke, det er det, der skal til. Jeg tror, vi skal vælge en svaghed, og vi skal lige have det sidste. Så vi skal være lidt bedre til at være vampyrer. Men der mangler ikke så meget endnu, og han har altså fået rigtig mange børn, eller han har ikke fået dem endnu, men han har gjort rigtig mange gravide, og han har gjort rigtig mange til vampyrer. Han gjorde også en kendis til vampyr. Hvor blev hun af? Hende her, Octavia, han gjorde hende til vampyr, og så døde hun sådan umiddelbart efter, og jeg forstår det ikke helt. Hun skulle nok dø alligevel, hun var blevet gammel. Men det var da lidt trist, jeg troede lige, vi skulle gøre en kendis til vampyr, og så nåede hun bare dø, inden hun blev forvandlet. Men jeg har fået købt den her flagermuse-egenskab til ham, sådan, så når han bevæger sig, så bevæger han sig som en flagermus. Vi skal lige huske at passe vores have. Prøv lige at se, nu har han en flagermus. Kan vi så ikke prøve at gøre ham her til vampyr? Farvel til vampyr! Og nu håber jeg ikke, han dør. Alle de kendte mennesker er åbenbart ved at dø, fordi at Jerome han har levet så længe. Ja, står du bare der og tager billeder, mens jeg gør ham her til en vampyr? Sådan der. Opnået rang som mastervampyr. Sådan. Super fedt. Og så står han simpelthen lige og tager billeder af, at vi gør ham her til vampyr. Altså, det kunne da ikke blive bedre. Så ved alle, at Jerome Davis han er den nye mestervampyr i byen. Nej, vent, vi kan også godt blive herskervampyr. Jeg troede, at mestervampyr var den højeste. Ah, okay. Vi er ikke helt den bedste endnu, men det skal nok komme. Nu skal vi vælge en svaghed, og vi skal vælge noget af alt det her. Okay, jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne være udenfor, uden at tage så meget skade af solen. Så lad os vælge denne her. Der er faktisk flere niveauer. Vi kan også godt vælge den her med vampyrisk fascination. Det skal vi også. Nu er vi 4 point tilbage. Den her koster 5, så lad os bare gemme resten. Og så skal vi have en svaghed. Og jeg synes, at resten af de her svagheder, de er vildt nederen. Altså, den her urolige søvn, det er nok den, der er mindst dårlig. Lad os tage den. Sådan der. Skal vi også lige gøre nogle af de andre til vampyrer? Og vi skal da hilse på hende her. Vi skal lige hilse på alle damerne, fordi så kan vi altid tage dem med hjem, når det en dag er dag. Og ja, og vi ikke gider gå udenfor. Endnu en vampyr. Nu har vi efterhånden nogle stykker. Åh, oh, hvor er du blevet fin. Det var vores gartner. Nej, to i træk. Nej, og hvem er du overhovedet? Nå, det var Yuki. Og hun er også gravid samtidig. Oh my god. Er hende her også gravid? Det håber jeg da. Ja, hun er også gravid. Godt, vi har fået gjort vores arbejde godt. Vi har fået både gjort dem til vampyrer, og vi gør dem gravide. Super godt. Der hænger en lille citron her. Kan vi få fat på den her citron? Den hænger i træet. Lad os høste citrontræet. Eller lad os lade være, det er i dag. Han er faktisk i hi. Hvad er det, jeg siger til ham? Han skal ikke høre citroner, når han er i hi. Venner, jeg har triste nyheder. Vi har simpelthen mistet vores første kæreste. Den første, vi fik børn med. Vanessa, hvor er hun? Her. Hun er simpelthen død. Åh. Nu har jeg det næsten helt dårligt. Men også kun næsten, fordi der er masser af andre at vælge imellem. Og ligesom man tror, at hans tristhed er ved at være over, så dør en af hans andre kærester, som han stadig er romantisk med, så nu er han altså trist igen. Det stopper aldrig nogensinde. Okay, jeg har givet Jerome en super hemmelig dagbog, som han kan skrive i, sådan så han ligesom kan komme af med sin tristhed. Jeg håber, det snart hjælper, fordi jeg gider ikke have, at han er trist hele tiden. Så kan han ikke score, og det er irriterende, så kan han ikke få børn med folk. Han kan til gengæld godt forvandle folk til vampyrer, og det har han også gjort. Han har haft inviteret nogen på besøg for at forvandle dem til vampyrer, og vi venter egentlig bare på, at resten bliver vampyrer.
se, hvor det hjalp. Den er simpelthen kommet ned i baggrunden, den her trist, og så er hans flirtende side kommet frem. Det vil sige, at han lige skal have noget mere vampyrenergi, og så kan han invitere nogle flere damer på besøg. Wow, prøv lige at se, der er fyrværkeri herovre. Kan jeg vide, hvad der er derovre? Er det loppemarkedet? Det kan godt være, der kommer fyrværkeri, når der er loppemarkedet. Det ved jeg ikke. Åh, Jerome, du skal vist i bad. Og nu er Jerome endelig blevet herskervampyr. Han er nu en af landets mægtigste vampyrer, men rejsen er ikke slut endnu, så fortsæt med at få vampyrerfaring. En herskervampyr kan fortsætte med at lære nye vampyrkræfter, uden at behøve at få nogen svagheder. Sådan! Og hende her, hun bliver selvfølgelig også lige en vampyr snart, og vi har også gjort hende gravid, hvis vi er heldige. Nå, men farvel med dig så. Nå, men så har vi jo ligesom låst op for nogle nye ting herinde. Okay, jamen så tror jeg faktisk bare, at jeg vil bruge nogle tilfældige, fordi jeg ved ikke rigtig, hvor mange af dem her, vi har brug for, så jeg lærer bare lidt forskelligt. Sådan der. Hun er i vent! Nej, Jerome! Du skal ikke blive... Nej, Jerome! Hallo, hallo! I kan ikke tage min simmer! Nej! Jerome er lige blevet bortført af rumvæsener. Jerome, kom tilbage! Du har gæster! Åh nej! Hvorfor skete det? Hallo? Nå, han kommer nok tilbage på et tidspunkt. Det håber jeg da. Okay, Jerome er kommet tilbage igen. Det var da noget forfærdeligt noget. Nu er hun ved at gå, uden at de har nået at lave noget som helst. Bare fordi han lige skulle bruge nogle timer på at blive bortført af rumvæsen. Okay, Jerome han har simpelthen, han har trodset solen, og så han taget til NerdCon, fordi jeg tænkte, det kunne være sjovt lige at prøve at få et barn i rummet sammen med hende her, som inviterede ham hen på NerdCon. Jerome, det kan du godt, det vil du gerne. Og det vil hun også gerne, det er jeg da sikker på. Jo, kom nu, jo. Sådan, så tager vi til rummet og får en baby. Kom med. Og god tur, I to. Altså, Elsa, hvad er det, du ikke forstår? Du skal da hjem. Du kan ikke tåle det der. Elsa. Elsa, det går ikke godt, det der. Du dør snart af det. Så tager hun en par bly op. Hjælper det? Det tror jeg ikke rigtigt, det gør. Hun er ved at brænde ihjel, mand. Nu forsvandt hun. Nå, det kan være, hun er taget hjem. Hvordan ser det ud med vores lykkelige par her? Har I haft en god tur i rummet? Tja, de ser glade ud. Jerome, han er meget trist. Men Jerome, du skal lige deltage i en konkurrence. Du kan ikke tage den sidste plads, når Jerome han skal til. Hallo? Sådan der. Nu er der plads til Jerome. Han vandt slet ikke. Men Jerome, kan du lige nå at putte frugt i udstødningen? Hvem ringer? Nå, vi har bare fået en baby. Okay, det er i orden. Jerome, det kan du godt lige nå. Jeg ved godt, det slutter lige om lidt. Kom nu, Jerome. Du har ikke så meget tid tilbage. Skynd dig nu at putte frugt i. Er det sådan, man gør? Nå. Okay, folk er på vej hjem fra NerdCon, men der var altså lige en mere, der lige skulle være vampyr her. Jerome, hvordan går det for dig? Wow! Så lykkedes det? Ja, det ved jeg ikke. Det var der aldrig nogen, der fandt ud af. Nå, det er vel også tid til at tage hjem. Vi er jo udenfor, og han er ikke så glad for sol, vel? Hvad er det her for en mærkelig hund, der ligger her? Prøv lige at se den her hund. Nej. Hvad er det for et hoved, du har? Det ligner en blanding af en pudel og en... hvad er det, de hedder? En bulterrier. Dem der med de buede næser. Nej, den er lidt sød. Ej. Kan vi adoptere den? Jeg vil gerne adoptere den her hund. Den er altså sej. Dine seneste romantiske aktiviteter har afsløret, at Helena er et rumvæsen. Okay, fedt, du siger det, efter at vi har prøvet at få børn. Nu er man tvunget til at have alienbørn. Jamen, så prøver vi bare igen. Men så ved jeg altså ikke rigtig, om jeg kan gøre hende til en vampyr. Det kan jeg faktisk ikke. Ew. Hvad laver hun så her, altså? Så får vi ikke vampyrbørn, så får vi alienbørn. Men til gengæld, Jerome han mangler kun at kysse en simmer, før han kommer op i næste trin på sin stræben. Mega fedt. Og det skulle da næsten være hende her. Vi har ikke kysset hende før, vel? Det håber jeg ikke. Sådan! Gennemført. Okay, så skal vi vinde guld for 3 dates, og vi hader at tage på date. Jo. Men vi har i hvert fald haft 8 kærester. Det er nemt. Den er nemt, den del af det. Nå, nu vil jeg gøre hende her til vampyr, og så skal vi prøve at få barn med hende.
Nu er der altså noget, der er lidt irriterende, fordi vi havde gjort alle hans naboer til vampyrer, og nu er der flere af dem, der er døde. 1, 2, 3, 4 af dem er døde. Hvor er det irriterende? Okay, men hold da op, for Jerome han har været aktiv i dag. Der er én ting mere, som jeg tænker, han skal, og det er, at han har ikke prøvet at have Yuhu i en kiste endnu. Og til gengæld, så ved jeg altså også godt, hvem Jerome han gerne vil tage og gøre til sin kone, hvis han kan. Og vi har ikke mødt hende endnu. Jeg har stødt på hende, men vi fik aldrig snakket med hende, så nu skal vi hen og besøge hende. Okay, vi er taget hen i Forgotten Hollow igen, og hende her, hun bor simpelthen her. Og så er vi hos hende. Kan vi... Vi banker på døren, fordi det er vampyrer, der bor der, så tænker jeg, at det er nok en meget god idé lige at banke på. Okay, vi må godt komme ind. Her er hendes... Jeg ved ikke, hvad han... Vent, lad være med at sige, at det er gift, fordi så bliver det lidt sværere. Men vi skal i hvert fald lige hilse på hende, og jeg fik at vide, at hun var hjemme. Hun er ikke hjemme, eller hvad? Hvorfor har de en trappe op til det her rum, hvor der ikke er noget? Hallo? Sød pige. Så venter vi bare her, indtil hun kommer hjem og snakker med hendes mand, eller hvem han er. Jeg håber, det er hendes bror. Nej, hun er kommet hjem. Hej, Sofia. Okay, vi flytter. Vi har en flyttende introduktion. Jeg håber ikke, at det er hendes mand. Det finder vi nok meget hurtigt ud af. Hallo, hvem er du? Er du single? Det vil vi gerne lige høre. Hun er single, så må det være hendes bror eller et eller andet. Okay, så vil vi faktisk gerne lære hende at kende og prøve at blive kærester med hende. Og så skal vi have vores første kys med hende lige foran hendes bror. Og så kan vi faktisk prøve at få et barn, men det vil jeg hellere vente med, til vi kommer hjem i vores kiste. Jeg tror ikke, hun har en kiste. Det virker, som om de kun har sengen. Men vi kan spørge om at blive kærester, fordi det vil jeg altså gerne. Det skal altså være dig, Sofia. Vi skal ikke have Maren. Maren, hun er en fake vampyr. Yay! Hun vil gerne være kærester. Ej, hvor fedt. Så kan vi jo blive gift med hende og sådan noget, men jeg synes ikke rigtigt, hun skal flytte ind, fordi så kan vi jo ikke få børn med andre, og det er ikke så godt. Åh nej, Nina er gået bort. Havde vi ikke også gjort hende til en vampyr? Det ved jeg ikke, om vi havde. Nå, så er vi jo tilbage til, at Jerome skal være trist. Igen. Åh, Jerome, husk lige at drikke noget plasma, mand. Du har masser af det. Nå, lad os lige undersøge, om de har en kiste her i det her hjem. Det tror jeg ikke, de har. Der er en seng her, en seng der. Og en seng der, og en seng der. De har et kæmpestort hus, og de er kun to, der bor her. Jamen, så må vi jo invitere hende med hjem. Det er også snart hvad var aften. Det bliver en hyggelig lille aftendate. Okay, nu har vi inviteret Sofia forbi. Vores nye kæreste. Kom nu ind, mand. Wow. Ikke så hurtigt. Wow, hun havde godt nok travlt, hva'? Tillykke. Jeg har hørt, du begyndte at date Crystal. Tillykke med din nye kæreste. Nej, det er ikke det, hun hedder. Det er ikke hende. Jeg tror, at Crystal er død. Er hun ikke? Nej, okay. Crystal er ikke død, men hun er meget tæt på. Og vi er ikke begyndt at date hende. Jeg har aldrig nogensinde sagt, at jeg vil date Crystal, vel? Okay. Lad os lige tage et lidenskabeligt kys med hende her, Sofie. Altså, hun er virkelig sød. Hvorfor skændes vi? Hallo? Vi vil gerne prøve at få barn med Sofia i kisten. Yay! Let's do it! Det har jeg aldrig prøvet før, faktisk. Hvorfor svæver den? Er det ikke lidt mærkeligt, at den lige pludselig kan det? Okay, den flyver. Sikke en hyggelig musik. Eller lidt uhyggelig, måske. Sådan der. Nu vælter du ud med flagermus, og så bliver de bare spyttet ud. Ej, hvor er det hyggeligt. Lad os lige gøre det igen. Sådan der. Åh, hvor var det hyggeligt. Så kan vi faktisk fri til hende, men jeg tænker, at det er noget, vi kan gøre i næste episode, hvis I gerne vil se mere af den her serie. Okay, hvis I har idéer til, hvad der skal ske i næste episode af den her serie, eller hvad der ellers skal ske i fremtiden, så må I super gerne skrive det som en kommentar. Og hvis du kunne lide videoen, så må du gerne smide den et like. Og hvis endnu ikke du subscriber til kanalen, så håber du har lyst til at gøre det. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej! Det er så akavet, når Simon smutter ud af billedet, når jeg vil lave outro. You can do better.